selvfølgelig rød. Ja. Hvorfor siger du det? Jo, men det er noget med det felt, hvorfra jeg arbejder som skuespiller faktisk, kan man sige. Altså det sted, som ligger mellem liv og død. Det kraftfelt, det er rødt. Det er fyldt med blod og hjerte og kærlighed og smerte og vold og alt, hvad der ligesom er kødfuldt og kraftfuldt. Det er det sted, jeg arbejder fra, og det jeg gerne vil udtrykke som skuespiller. Ja. Det lyder spændende. Ja, det er det også. Ja. Er du kristen? Nej, det er jeg ikke. Nej. Bare fra Vestjylland? Nå ja. Okay. Men opfatter du dig selv som et moralsk menneske? Ja, det gør jeg. Ja, helt bestemt. Ja, hvordan det? Du ved, noget med at tage ansvar. Noget med for min færden her i denne verden. Tage ansvar over for mine medmennesker og naturen, ikke mindst. Ja, og hvordan gør du det? Jamen, ved at passe på det, der er nært omkring mig, ikke? At vi passer på hinanden, og bevidsthed. Og så er jeg ærlig. Ja, det er jo vigtigt at være. Ja, ja. Det synes jeg. Hvad laver du så i din fritid? Der er det jo noget med som skuespiller at virkelig holde sin krop i gang. Så jeg går dyrker yoga, hot yoga, selvfølgelig er det nu, 3 gange om ugen, løber et par gange om ugen, svømmer, spinner, altså det der cykling, et par gange om ugen. Ja, der er knald der er smæk på, ja. Og så elsker jeg at gå i biografen okay. Og teateret, selvfølgelig. Hvad kan gøre dig bange, Stina? Gyserfilm. Gyserfilm? Ja. Ja, okay. Jamen det kan man jo også påstå, at de er designet til på en eller anden måde. Ja, præcis. Ja. Men hvad er det ved gyserfilm? Sådan... Jamen, hvad er det? Jamen, det er det der udefinerbare, ikke? Det kender I godt, det store mørke, som... det fremmede. Eller ja, det ukendte, som er ude i mørket, ikke? Eller inde i mørket, som du ikke ved, hvad er, og så pludselig så kommer der et eller andet... det er ikke særlig rart. Nej, det gør mig lidt utryg. Hvad synes du om Danmark? Danmark? Jamen, Danmark er et dejligt land. Især om sommeren. Hvad kan du godt lide ved det? Jamen, årstiderne. Rigtig godt lide årstiderne. De skifter meget, ja. Det er skønt om... helt alvorligt. Jeg føler mig faktisk vældig privilegeret over at være født i Danmark. Det kan jeg godt forstå. Ja. Det er meget trygt og ingen tortur og krigs... ikke hvad det bedre i hvert fald. Ej, umiddelbart så tror jeg ikke, at der foregår så meget. Har du nogensinde oplevet dig selv diskriminere et andet menneske? Det ville jo være rigtig rart at kunne sige nej. Men det kan du ikke. Ikke hvis jeg skal være ærlig. Og det skal du jo. Det skal jeg jo. Ja. Vil du fortælle os lidt om det? Jamen altså, det er jo ikke så rart at snakke om eller høre om. Det ved jeg ikke om. Kom med et eksempel. Jo, altså... men det handler jo bare om, at jeg har været barn, ligesom alle os andre. Det er egentlig ikke så... børn er frygtelige. Ja, konservative og ondskabsfulde ved hinanden meget. Og man vil gerne være som alle de andre, det kender vi godt. Og så bliver man en del af den der flok, og så sker der noget uheldigt, man fortryder mange år senere. Så, og hvad skete der? Ja. Okay, ja. Godt, der sker det. Ny pige i klassen. Kender det alle sammen. 3. klasse. Hun træder ind ad døren. Stor pige. En stor pige? Ja, ret stor. Altså kæmpe stor i forhold til os andre. Rigtig høj. Ser klods ud. Altså lidt anderledes. Hun er lige flyttet til med sine forældre. Lige har købt en gård. Hun kommer fra Holland. Udlænding? Ja. Snakker selvfølgelig ikke dansk endnu, det er klart. Og det er så selvfølgelig nemt at gå efter det. Og det fik jeg ikke sagt fra overfor. Det fortryder jeg meget, meget i dag. Det er faktisk ret ubehageligt at lige fortælle om det. Så ja. Nej, det... Jamen så lad os springe videre til noget andet. Ja.
min tallerken, som mange af os jo nok vil genkende som en typisk dansk muselmalet tallerken fra den kongelige porcelænsfabrik. Men faktisk så er det her mønster tyvstjålet fra Kina, hvor de allerede for mange, mange århundrede år siden begyndte at male det her mønster. Hvor tror du, de her tallerkener bliver produceret i dag? Jamen. Selvfølgelig i Asien. Ja. De bliver malet i Thailand. Ja. Man kan jo så spørge sig selv, om man stadig kan betragte det her som en dansk tallerken. Ja. Ja, det leder os til en diskussion om nationalitetens kompleksitet. Det kan vi tage fat i med et eksempel. En lille bil. Ja, Ja. den er rød. Ja, hvad kan du ellers fortælle os om den her bil? Hvor kommer den fra? Man kan jo ikke sige Sverige uden at sige Volvo. Nej, Eller det er rigtigt. svenske krimi og krimier. Krimiserier især. Jeg ved ikke, om I har set, at det virkelig rykker på det område. Wallander og... Ja. Jamen altså, der er ud af, men jeg ved ikke, om du kender den danske skuespiller Jakob Cedergren. Altså, han er med i den her virkelig spændende danske, eller svenske krimiserie, som kører lige nu. Og det tænker jeg faktisk, at det er vejen at gå. Det kører for dem. Det kunne godt være, at man skulle tage og lære svensk. Ja, det mener jeg. Det mener jeg. Det var da en god idé. Ja, ja. Ligesom Paula kan se, Sten, hun gør det også. Altså, det, okay. Ja, det har jeg ikke hørt så meget. Men jeg tror faktisk, nu du nævner Jakob Cedergren, at han er svensker. Det er derfor, han er med i de der krimiserier. Nå. Ja. Nå, det troede jeg. Men du ser ham som en dansk skuespiller? Ja, det troede jeg da. Ja. Jamen, han ligner også en dansker. Eller uddannet i Danmark. Ja. Eller svensker. Ja. Jeg sidder på antennen. Nå. Ja, jamen, hvad kan du ellers... hvad ved du ellers om den her bil? Jamen, så ved jeg ikke så meget mere. Den er svensk. Jeg kan fortælle, at den bliver også produceret i Asien. Den er fra Kina. Made in China. Den er made in China, simpelthen. Ja. Hvordan vil du beskrive den her bils nationalitet med den viden i bagagen? At det er en svensk bil, selvfølgelig. Det er et svensk kæmpe brand, jo. Ja, ja, så den er, i dine øjne er den stadig svensk, selvom den aldrig har været i Sverige? Helt bestemt, ja. Ja. Altså lavet, ja. Ja. Lad os kigge på det næste eksempel. Wow, her har vi en hurtig lille kineser. Ja. Er det ikke? Nej, Hyundai er faktisk ikke kinesisk. Nå, men japansk. Vi er den rigtige verdensdel. Heller ikke japansk. Nej. Har du flere bud? Det er i hvert fald rigtig fin gul. Det er en gul bil, ja. Ja, fra Korea? Den er fra Korea, ja. Jamen, det er nemlig Hyundai, et stort koreansk brand. Ja. Denne her bil, den er ganske vist produceret i Korea, men den kører rundt i Danmark med et lille klistermærke bagpå, hvor der står DK. Ja. Hvad kan du sige om den bil? Hvad jeg kan sige, at den er rigtig fin. Det er, jamen altså, den er, hvor den er hvilken nationalitet har den her bil, hvis den kører i Danmark? Det er simpelthen en dansk familie, som har købt den her bil. Jamen altså, det er jo en koreansk bil. Det er det samme som Volvoen, vil jeg sige. Altså, mærket, brandet er... Så det... Ja. Aha, ja. Forestil dig, at den her bil, den er kørt direkte ud fra fabrikken i Korea og blevet shippet til Danmark, hvor den er blevet solgt hos en dansk bilforhandler til en dansk familie. Ja. Den her danske familie tager på ferie i, lad os sige, Sydfrankrig. Og du ser dem køre rundt i den her gule Hyundai dernede, hvor der står DK på. Ja. Hvad tænker du? Så tænker jeg, der kommer en dansk familie, og sikkert en fin lille, smart, gul bil. Ja. Ej, men er Stine, hvor længe? Koreansk, det er jo klart, den er jo lavet, den er jo ikke engang, den er endda lavet der, altså, så det er jo... Kan den her bil nogensinde, altså, hvor længe skal den her bil have været i Danmark, før man kan betragte det som en dansk bil? Jamen, der tænker jeg faktisk det, du sagde før med sjælen, den er jo koreansk i sjælen. Ligesom Volvoen, altså det tænker jeg fuldstændig... Den kan simpelthen aldrig nogensinde blive betragtet som en dansk bil. I dine øjne. Jeg tror ikke, jeg forstår det. Jeg tænker ikke, det har noget med... Nej.
Åbenbart ikke så meget. Ja. Venter vi alle spændt på, hvad der er i den der kasse her. Det er jeg ked af. Nå, Sådan. det er jo teater. Det var det. Ja, okay, det var måske lige Kører bare sådan. Hvor er jeg henne med? Jeg er herovre. Vi har jo en fortid som vikinger her i Danmark. Det har vi da. Ja. Hvordan har du det med vikingerne som forfædre, Stina? Jeg tænker, at det kunne være virkelig sjovt at spille viking. Det tror jeg også ville matche rigtig godt. Ja, det kan jeg forestille mig. Ja. Men hvor meget ved vi egentlig om vikingerne? Udover de er svære at holde på hovedet, de her. Ja. Ja, lad os tage en lille test. Hvornår levede de første vikinger, Stina? 450... Det var i slut 700-tallet. Det første registrerede angreb var på et kloster i Skotland i år 793. Okay. Ja. Hvad kendetegnede især vikingerne? Ja, der tænker jeg jo netop, altså store mænd, stærke mænd, masser af hår, skæg, mjød. De har hatte på med horn og drikker... Jeg må hellere stoppe dig der. Det svar, vi leder efter, er plyndringstogter efterfulgt af bosættelser. Man siger, at den skandinaviske drikkehilsen skål stammer fra vikingetiden. Men hvad betyder egentlig skål? Ja, det er et vældig godt spørgsmål. Det betyder jo godt helbred på alle mulige andre sprog og på dansk. Det gør det ikke, nej, på dansk. Efter sigende, så der var jo mange vikinger, der søgte mod britiske egne, og efter sigende, så stammer det fra det engelske skull, og betyder sådan kranium, hovedskal. Fordi når de plyndrede og erobrede de her stakkels landsbyer og klostre, så de en anden skaller. Nej, så huggede de hovederne af folk, og udhulede skallen og drak sådan hjerneskallen som fejring. Det kan man jo tænke over næste gang, man skåler med sine venner. Ja. Brutalt. Ja. Det kan man sige. Stina, føler du dig stolt over at være efterkommer af vikingerne? Nej, det ved jeg altså... Nej, hvorfor er du så vild med de vikinger med det? Jamen, jeg mener bare, altså, der er jo god grund til... Jo, altså, de var brutale, og de... Altså, røvede og voldtog og plyndrede, men der er et eller andet sådan beundringsværdigt og fascinerende i den naturkraft, og altså, de var jo vildt innovative også. Jamen, det kan jeg godt forstå, men det tænker jeg, det har du jo også i dine forfædre. Jeg tænker med, samurai-krigerne, der må lidt have den samme kraft og natur, det samme. Samurai? Ja, eller viking, ikke? Altså, som forfædre. Hvorfor snakker du om samurai-krigere nu? Nej, men altså, vi snakker jo om vikingerne som danskernes forfædre. Nå, men hvad hedder dine koreanske forfædre? Det er det, jeg tænker, at det har du jo også, altså. Det er jo ikke fordi, at det ved jeg ikke noget om. Nej. Det behøver man heller ikke, dog. Lad os gå til plads. Ja. Hvad er ligheden mellem mennesker og tænder? Det ved vi har dem alle sammen. De hvide er sunde og flotte, de gule er ulækre. Det er sådan danskere kendetegnet ved selvironi. Nå ja. Hvordan ser en dansker ud efter din mening, Stina? Hun kan jo se ud på alle mulige måder, det kan vi jo se. Men for eksempel, hvordan? Der er noget med at have briller, eller ikke have briller, altså tykke, tynde, særligt tykke måske. Nej, hår af krøller, eller ej. Ikke? Jo. Den vi kender. Hvordan kan dansker ikke se ud? Ja, det kan man jo ikke sige med det. Det kan jeg ikke svare på.
Hvordan forholder du dig til det, at du ved? At det er jeg jo bare. Yes. Lad os dykke lidt ned i den danske sangskat. Det synes jeg, vi skal. Ja. Ja. Stina, jeg har tænkt på, hvor går din grænse egentlig for, hvilken slags karakter du vil portrættere på en scene? Det er jeg virkelig glad for, at du spørger om, Mette, fordi det er et super interessant spørgsmål, og det har jeg tænkt rigtig meget over, især efter at jeg blev færdig her i sommer. Og hvad nåede du frem til? Ja, at der ikke er nogen grænser. Der er simpelthen ikke nogen grænser? Nej. Okay. Og hvordan kan det være? Jamen, altså, der er noget med, at man skal forstå, at som skuespiller, så kan man ikke have nogen fordomme. Det er jeg glad for, at du siger, Stina. Ja, fordi jeg har nemlig taget en udfordring med til dig. Fedt! Ja. Ej, spændende. En lille tekst, som jeg godt kunne tænke mig et bud på. Ja. Det er en sangtekst faktisk, men hvis du ikke kender melodien, så kan du bare recitere den. Ja, den hedder Danmarks Jord. Jamen, den kender jeg godt. Den kender du Ja, godt? ja. Ja, godt. Ja. Er du med på den? Så hvad skal jeg... Giv et bud på den. Ja. Dramatisk, eller du må meget gerne synge den, hvis du kan det. Okay, Ja. godt så. Ja. Ja, se her din Stina Mølgaard, mine damer og herrer. Den kommer her. Danmarks jord for de danske. Vi har plantet vort flag. Det bliver stående på pletten. Ingen tvivl om den sag. For vi har ejendomsretten. Hvert om hver mark og hvert skæld. Danmarks jord for de danske. For vi har pløjet den selv. Kanoner, latte med guld, står på rette ved vor grænse, klar til aktion. Civile millioner fra syd gør sig redde økonomisk til en kæmpe invasion. Hvad fortidens herrer ikke kunne klare med vold, bliver nu ordnet per kontrakt. Blot en pen og et stykke papir op med bommen og så ind med den fremmede magt. Nej, Danmarks jord for de danske. Vi har plantet vort flag. Det står lige der. Og det bliver stående på pletten. Ingen tvivl om den sag. For vi har ejendomsretten. Hvert om hver mark og hvert skæld. Danmarks jord for de danske. For vi har pløjet den selv. Det danske sprog har et særpræg, som skal bevares med en særlig respekt. Nå ja, det tales og det synges fra egen og til egen. Vi behøver ingen fremmed dialekt. Men landet er troet, visse personer giver fan i vor gamle kultur. Det er på tide, at Holger på Kronborg igen, ligesom før vågner op af sin lur. Kom så, Danmarks jord for de danske. Vi har plantet vort flag. Det bliver stående på pletten. Ingen tvivl om den sag. For vi, og det er også ejendomsretten. Værn om hver mark og hvert skæld. Danmarks jord for de danske. For vi har pløjet den selv. Vi kan selv. Hvordan var det? Det var ganske underholdende. Det var sjovt. Om det er godt. Ja. Fordi det er det skal... Altså, det er jo virkelig en... Altså, det er jo en grim sang på den måde. Ja, det må man sige. Ja, det lyder jo ikke godt. Altså, det er jo ikke en sang, det er et råb. Et råb? Ja, fordi det er et opråb, ikke? Det er en protestsang. Okay. Ja, eller rimelig fjendtlig og hadsk protest, kan man måske... Nej, jeg tænker, at nej, eller det handler jo
og ligesom stå imod det her store kapitalistiske kæmpe gab. Altså, der i 1972, da John Mogensen skrev den, som vi alle sammen ved, er en protestsang jo mod EF. Mod den kæmpe union, man var bange for ligesom skulle komme og sådan opsluge alt nært og nærdemokratiet og altså de store magterne, det ville man ikke. Men det er en... Ja, måske er det sådan, det forholder sig, men i dag, der er det jo lidt en anden sammenhæng, man hører den her sang og de her ord i. Jamen det er det slet ikke, fordi at det er sådan set, altså den er lavet som en protestsang. Altså man kommer jo i dag, altså hvis vi hører den, eller læser den her tekst i dag, så er det jo en anden historie, vi læser ind. Ja, jeg tror, at der misforstår du. Altså hvis man ligesom, jeg kan godt forstå, at det kan lyde måske hårdt og grimt, hvis man ikke ved, hvor den kommer fra. Men det ved vi jo. Den vil ikke med. Men hvor meget ved vi egentlig om Danmark? Ja. Lad os tage en lille test. Ja. I en periode var de skandinaviske lande samlet i en union under dronning Margrethe den første. Hvad hed den union? Ja, det ved jeg ikke. Det var Kalmarunionen. Hvor stort er Danmarks areal? 750.000 kvadratkilometer. Lidt over mål, Stina. Ja. 43.000 kvadratkilometer. Er det i Danmark lovligt at forskelsbehandle en person på grund af race eller etnisk oprindelse? Nej, det er der ej. Hvordan er magten i Danmark opdelt? Den er dømmende og udøvende magt. Den er tredelt. Lovgivende, dømmende og udøvende. Ja. Hvad hedder farvandet mellem Fyn og Jylland? Det er Storebælt. Lillebælt. Det var Lillebælt, vi ledte efter. I øvrigt, i Danmark er jeg født, her har jeg hjemme, er en sang af H.C. Andersen, som er skrevet i 1850. Vores statsoverhoved hedder dronning Margrethe den anden. Hendes mor var svensker. Karen Blixen boede i Afrika. Bertel Thorvaldsen var vores Danmarks historiens mest berømte billedhugger. Han levede fra 1770 til 1855. Asger Jorn var kunstmaler. I 1992 vandt vi EM i fodbold mod Tyskland. Det var 26. juni. I Danmark bor der 5,4 millioner indbyggere. 8% af dem er af anden etnisk oprindelse end dansk. Indvandringen startede i 1960'erne. Omvendt var der i 1800-tallet en del danskere, der udvandrede til USA. Jeg behøver ikke at tage en test for at bevise min nationalitet. Men der er et stykke papir, det er det her, som står imellem mig og Danmark. Det er et adoptionsbevis, som er udstedt i Seoul i 1980. Og det er det eneste bevis på, at jeg ikke er født i Danmark. Sådan. Tak for i aften. Mine damer og herrer, Stina Bødker Jensen. So long you love. You have seen Mette Hornbæk.
at takke. I don't know if this needs to be in English actually. Yeah. Do you speak English? Yes. We'd like to thank our beautiful hostess for hosting us. Miss Fish, we are so grateful that you tied together our shows these 4 nights. Thank you so much. Men det er også rigtig svært, for nogle gange så sidder vi og taler til så meget, at vi videre på nogle gange. Fordi det kan jo godt være i bakken. Yeah. No, she was just nearly allergic to spring. Yeah. Christian. Skal de have en smøg, dog? Are you Christian? Yeah. Jeg har hørt inspiration fra at de sagde, det det kan også være, at de ikke har noget på sig. Det skal du huske at sige. Du skal have rødvin for lidt af en smag. Ja. Big one with the Geval.